Nogle gange så skal man bruge en ven, når det er, at man skal have åbnet en hund. Han er jo ikke aggressiv, Iver her. Det var man jo bange for og nervøs for. Det var i hvert fald noget opfattelse, som man havde fået af ham. Indtil at det har jeg altså opdaget, at det er han ikke. Han er ikke aggressiv, hverken over for mennesker eller hunde. Nu har jeg præsenteret ham for rigtig, rigtig mange mennesker, og han siger ikke noget. Han er en sindssygt nervøs hund. Men som sagt, så skal jeg bruge en dåseåbner. Og der har jeg altså brugt min hunde. Ikke kun Ibi og Vendetta her, men også flere op på gårdspladsen. 6 andre faktisk, så han er blevet præsenteret for 8 hunde. Hvor han egentlig var, hvad fanden det er for noget? Og... Men I kan se, han kommer op, han bliver nysgerrig, han siger, det er okay, og hvad nu det? Altså, han har faktisk tilbudt at lege med Vendetta, som der står heromme bag ved fotografen. Der. Og de vil jo gerne lege sammen. Og han kan også godt tænke sig at lege med Ibi, men det gider Ibi ikke. Altså, han slikker hende. Så sagde hun, det gider jeg ikke. Og den anden siger, det gider jeg godt. Og så er det kun et spørgsmål om, om jeg siger, at han må eller ikke må, eller hun må eller hun ikke må. Og med min håndtegn til hende, fortæller jeg hende, at det skal hun holde op med. Men han kom jo op i den her, og halen kom op, og han vil jo gerne, ej, skal vi ikke lege, skal vi ikke hygge, skal vi ikke. Og det er altså den måde, man kan bruge sin hunde til, som en dåseåbner. Til når andre hunde de er nervøse. Prøv at se ham nu. Prøv at kigge på ham. Se. Det der. Det er jo det, vi gerne. Det er jo det, jeg gerne vil have frem i ham. Det er jo en hund, der leger. En hund, der hygger. En hund, der gerne vil. Vendetta, bliv. En hund, der gerne vil. Kom. Så det er altså det, vi gør. Men nu beder jeg dem om at gå pænt og ordentligt i stedet for. Så går vi bare en tur sammen. Og det er altså også en del af det. Iver, kom. Thank you.